i koster. Hej alle sammen, velkommen til NBA episode 2. Du må ikke holde den i for lang tid. Joachim er de sorte, internet i hvide. Så lad os se, hvordan det går, når Joachim laver sit straffe. Ja. Nu står det Nu står det 1-8, og det er Joachim så mega glad over. Nu slap du den for sødt. Let's se, hvordan det går. Det går virkelig godt. Jeg har 8. Det er Extreme NBA på PlayStation. Hvis jeg ikke har sagt det, det har jeg nok ikke. Jeg er så dårlig. Det har du ikke. Hvor hopper man? Undskyld. Spil bolden i stedet for bare at skyde. Jamen, hvordan spiller man? På kryds jo. Nå. Så skal du løbe tættere på og så skyde. Så skal Hvordan? du fyrke hinanden. Nu er jeg. Det er irriterende i dag. Og så er mål. NBA. 10 til mig. 10, og det er Joachim stadig glad over. Nej. Hvornår bytter I så? Snart lige nu, du skal spille, eller? Jeg tænker, vi bytter nu. Ja, Linus kør! Please sig, du vinder det her, Linus. Hvor skyder. Hvordan takler man? Det spørger jeg også om. Hvordan skyder man i det hele taget? Efter mål. Min bold. What? Hvad har jeg gjort? Du må ikke gå tilbage på den anden med halvdelen, når du først er kommet over på min. What? Hvorfor må man ikke det? Hvordan takler man? Altså helt ærligt. Du skubbede, hva'? Skal man nu være fløjbet? Okay, nu må jeg være flabet. Linus, jeg tænker, at vi skal lave en sang i virkeligheden. Jeg har ikke tid lige nu. Nej, Men det kan vi godt, hvis Anton han vil hjælpe os med at sætte nogle sange ind. Vil du det? Måske, Anton? Vi skal bare bruge en iPad og så en telefon. Nå, men alle sammen, tak for at I så med i den her episode af NBA episode 2.